Hej, det er Andreas Mogensen, og jeg er lige kommet tilbage fra min første tur ombord på en F-16, og det var en kanon oplevelse. Jeg får lov til at prøve det igen til Danish Air Show den 19. juni her på flyvestation Skrydstrup, hvor jeg også håber, I kommer. Ikke alene skal jeg ud og flyve, men jeg skal også fortælle lidt om min mission i rummet. Og hvis I har spørgsmål til det, så skal I skrive det her i kommentarfeltet under videoen. Og vi ses.